Jeg hedder Christian Jensen, og jeg er formand for Frederiksberg Erhverv. Vores lokale butikker har brug for din hjælp. Vores butikker har mistet omsætning og indtjening, og mange er truet på deres eksistens. Du kan støtte dem ved at donere et beløb til Erhvervsforeningen. Sammen kan vi hjælpe butikkerne igennem krisen og til at genåbne Frederiksberg. Det er Frederiksberg, vi kender, og som vi alle holder så meget af.